I fremtiden er der en dreng, som hedder Eneko. Eneko elskede at spille computerspil, og det var det eneste, han lavede. Hver dag, når han kom hjem fra skole, spillede han computer. Og i weekenden spillede han fra han vågnede om morgenen, til han gik i seng. Indtil den dag, hvor internettet pludselig brød sammen. 세상나리? wifi? Internettet er nede hele ugen. Ascolta come gli assegni a sua ma se ne incontro di revisione che in confinamento non è tale. Tag dig sammen, Eneko. Gå ud og spil fodbold. Fodbollen er mig singere cetikaterak. Så lav dine lektier. Cecolana. Og de er spærre, ma. Eneko, ryd nu op på dit værelse. Eneko kedede sig. Han kedede sig så meget, at han begyndte at græde. Ja, han tudede og tudede som en lille baby. Internettet var brudt sammen, og Enekos hoved var tomt. Men så, pludselig, var det som om noget klikkede i Enekos hoved, som en gnist. Eller en lyspære, der bliver tændt. Eneko fik en idé. Mamma mia. Ideja var det nu, Knut. Men jeg sendte ideja. Og ideen var... Eneko? Enekos idé var at få en idé. Og det var derfor, han dansede. Det slog ham som et lyn. Enekos idé var at lave noget, som ikke var kedeligt. Lottudut! Patine de galani assoltudut! Eneko! Et flyvende skateboard. Eneko, hvad er det, du laver? Nej, Eneko. Vi er på 12. etage. Acabo da confinamento. Ama! Ama, egan noa! Vuelta bat ematera noa! Baina, goizatzerakoan eskuak garbitu, bale? Bai, noski, ama! Agur! Hau, bai, momentu historikoa! Gizaki hon amets bate realitate bihurtuko da! Zuri esker, Eneko! Zuri esker! Hau, bai, jolasa! Oazen ba! Bat! Bi!
Eyo! Ama! Ama! Teka, nandito na ako! Kaya